den er fuld af dejlig kold is. Og nede i spanden, der står en dejlig kold cola. Og derudover, så har jeg taget Mentos med. Kender I godt forsøget? Vi elsker det her forsøg, fordi jeg får lov at stå og spise Mentos, og jeg kan drikke cola. Ikke spise dem alle sammen, Emil. Nu tager jeg en gummihandske på. Og gummihandsken er altså ikke fordi, at det her Mentos, de er farlige. Vi kan jo spise dem. Men det er fordi, at jeg ikke skal gøre Mentos med fugt i. Så fungerer det hele meget bedre. Jeg kan bare se på, det starter kl. 1 på Ramachan. Nu tager jeg 3 Mentos i hånden her. Det kan jeg ikke se nu. Er I klar? Hjælp med at tælle ned. Godt. 3, 2, 1. Stille og roligt reagerer de. Og så kommer den. Så kommer der simpelthen cola op af flasken. Er den ikke fed? Grunden til det her, det sker. Det er fordi nede i sådan en cola, der er en masse gas. Noget, der hedder CO2. Det er det, der prikker på tungen, når vi drikker det. Brusen i sådan en cola her. Og den her CO2, den er faktisk blevet snydt, da den kom ned i colaen. Det er sådan, at dem, der laver colaen, de har faktisk kommet meget mere CO2-gas ned til colaen, end der egentlig kan være. Faktisk, så er der i sådan en 2 liters cola her, 6 liter CO2-gas, som er blevet fyldt ned i den. Og det vil colaen jo selvfølgelig helst ikke. Men den skal altså have hjælp til at opdage, at der er 6 liter gas nede i flasken her. Og det er det, Mentosen kan. På grund af overfladen på Mentosen, så fortæller den altså, at det her CO2, at det ikke kan være der. Sådan en, den er jo egentlig rimelig glat, når man kigger på den, men hvis man zoomer virkelig langt ind på den, så er den rimelig nubret og ro. Og det gør altså, at CO2'en, den opdager, at den ikke kan være dernede, og vil ud på én gang. Og der kan selvfølgelig ikke være 6 liter ekstra nede i flasken her, og derfor så er det kommer op som den her cola-fontaine, vi så. Men der er et lille trick. Vi kan godt gøre den en lille smule vildere, end vi havde her. Vil I gerne se det? Ja! Vi ved nemlig 2 ting om sådan noget CO2-gas her. Sådan noget CO2-gas, der kan være mindre af det opløst i colaen, hvis colaen den er varm. Godt. Derudover så ved vi, at sådan nogle reaktioner her, de går hurtigere, hvis de er varme. Og vi kunne rigtig godt tænke os at få mere gas op hurtigere for at få det her til at blive sjovere. Derfor så har vi taget varm cola med. Men inden da, så har vi Mikkel, der står hernede i blå jakke, der søger sin mor Louise. Der han savner hende rigtig meget. Jeg tror, at Louise og Mikkel kan mødes over under det røde halvtag om et øjeblik, når Louise kommer. Vi har jo startet med en kold cola, fordi kold cola er rarest at drikke. Men herover der har vi varm cola. Og det er ikke bare sådan lidt lunken cola. Det er faktisk decideret ulækkert. Men vi tager lige 2. Yes. Fordi vi vil lave en lille konkurrence. Vi vil se, hvem af mig og Emil, der kan skyde højst. Og der er vi nok nødt til at have jer til at hjælpe os lidt, fordi hvis Emil er dommer og skal se, hvem der skyder højst, så tror jeg, han snyder. Nej, storebrødre snyder aldrig, gør de vel? Og hvis jeg er dommer, så snyder jeg helt sikkert. Så derfor så er vi nødt til at skære jer til at hjælpe os. Ved I det? Ja! Godt. Nu går vi først forsigtigt for vores cola, så ikke der kommer for meget brus ud. Det er vigtigt, når man skal lave det her, man ikke har rystet colaen inden, så ved I godt, så bruser det over. Og det er jo også CO2, der gør det bruser over. Så hvis det sker, så går der jo en masse CO2 til spilde. Og de har en erfaring for, at det her det fungerer bedre, hvis der er en lille bit smule mere plads op i toppen af colaen her. Så man er altså nødt til at drikke noget af det, og det er varm Cola Light. Forestil jer sådan en kop te, der så bare smager af cola. Puha. Så, den får lov at stå der. Emil, må jeg få 3 Mentos? Godt. Ja. Vi går lige ned og sprøjter for den her kort. Vi har lige et forsøg hernede til jer til lidt senere. Som vi lige skal gøre klar. Det er det aller sidste, I får lov at se. Den skal bare lige have lov at stå lidt for sig selv. Men så en lille fin fakkel her. Den kan stå herude. Godt. Kommer du igen, Kåre, og lige slukker den der? Ja, nu skal jeg være her. Så kan du få lidt flere Mentos. Præcis 3 Mentos til hver, så det er ens. Og det er også ligesom før. Det er samme type cola. Det er 3 Mentos.
Den eneste forskel er, at colaen er varm. Og så er jeg skyder højst, selvfølgelig. Nej. Vil I hjælpe os med at tælle ned? Jeg skal lige... Er du ikke klar endnu? Storebror er så langsom. Du kan være der, Emil. Yes. Godt. Er I klar til at hjælpe med at tælle ned? 3, 2, 1. Okay, vi er nødt til at lave en rigtig afstemning om det her. Alle dem, som synes, jeg vandt, I råber rigtig højt nu. Kom så! Godt. Og alle jer, der synes, jeg vandt, I råber rigtig højt nu. Der er vist ingen tvivl. Igen vinder jeg, Emil. Hver eneste gang, vi laver det her, så vinder jeg over ham. Han er så dårlig til det. Lige præcis. Han kan overhovedet ikke finde ud af det. Heldigvis, så har jeg et lille trick i ærmet. Fordi vi kan faktisk godt lave det her en lille smule federe endnu. Vil I se det? Ja! Den her gang, der havde vi taget og varmet colaen op, og det gjorde den jo fra at være så høj, blev den rigtig høj. Men, jeg ved ikke, om I kender det. Hvis nu man går derhjemme i haven, og ens mor har tvunget en til at gå og vande hendes planter med en haveslange, og det er egentlig ret kedeligt. Men lige pludselig, så finder man ud af, at hvis nu man sætter fingeren for enden af haveslangen, så kan den skyde meget, meget længere. Og så kan man faktisk godt skyde over på sin for eksempel storebror, der står i den anden ende af haven. Kender I det med, at en haveslange kan skyde længere, når man sætter fingeren foran? Det er et trick, vi prøver at lave nu. Fordi vi har jo... normalt, så har vi jo et ret stort hul, hvor der kan komme cola ud af. Det hul skal vi prøve at lave mindre, så vi skal have den samme mængde cola og CO2-gas ud af et endnu mindre hul. Fordi så er det ligesom med haveslangen, så skulle det gerne skyde endnu længere. Men vi kan jo altså ikke komme mængderne ned igennem et mindre hul, så vi er nødt til at lave et lille trick. Vi tager lige og skruer et låg på den cola her, der har været brugt. Så skal vi lige have rigtige bord. Et bord. Det er, hvis I skulle finde på at lave det derhjemme, så siger